Hej, jeg hedder Lærke. Jeg er 12 år gammel, og jeg har haft diabetes i 7 år. I dag der skal jeg op og besøge Flemming, som har haft diabetes i over 60 år. Og jeg vil godt spørge ham om et par ting, som altså, hvordan han reagerer mod alkohol og alt sådan noget. Jeg hedder Flemming Amtrup, og jeg er 78 år og har haft diabetes 1 insulinbehandlet fra 16 års alder, det vil sige 62 år. Jeg vil gerne dele ud af mine erfaringer, som jeg har med den sygdom, fordi jeg har levet tæt med den i så mange år. Hej. Hej, hej. Hej, Lærke. Og jeg hedder Flemming. Velkommen. Hej. Tak. Jeg har i en tidligere video, jeg har lavet, der har jeg tænkt meget, eller det er sådan altid gjort tænkt meget over med alkohol og sådan noget, med hvordan man håndterer det og sådan noget. Jeg har hørt en masse historier om folk, der er besvimet og sådan noget. Ja. Og det er jeg sådan lidt bange for, om der kommer til at ske med mig. Ja. Har du prøvet sådan noget? Jeg har prøvet det altså som ung. Der har jeg jo også gerne ville ud og more mig med vennerne og har drukket og sådan noget. Det var altså lidt besværligt på det tidspunkt, fordi jeg ikke kunne tage blodsukker. Mm. Og så kom jeg ud for, at hvis man fik alkohol, så glemte man at spise. Og samtidig virker alkohol jo nedsættende på blodsukkeret. Mm. Så i det hele taget, så kunne man let få insulinføling. Mm. Og det var ikke altid lige rart. Har du prøvet at besvime nogensinde? Ja, det har jeg som ung. Der var det svært at regulere, så der fik jeg nogle gange for meget insulin i forhold til, at jeg bevægede mig meget samtidig, og også spillede tennis. Så jeg er faldet om på gaden, bragt ind med Falk, og jeg er faldet om på tennisbanen. Og så der havde jeg jo en kammerat, jeg spillede med, og han vidste alt om, at jeg er sukkersyg. Så det var jo meget godt. Så kom jeg hurtigt ind og fik glukose indsprøjtet. Så er man jo fuldstændig frisk igen. Det er ikke noget af det første, jeg fortæller folk, men for eksempel, hvis der er kommet en ny klasse, så er det sådan, hvis jeg føler, at personen har brug for at vide, så siger jeg sådan, jeg har diabetes, og altså, så forklarer jeg sådan stille og roligt, hvad det er. Ja. Hvad med dig? Ja, jeg har, altså, min ungdom, der var jeg, holdt jeg det meget skjult, fordi jeg var en lille smule generet over for det der, og vise, at jeg var anderledes end andre. Hvorfor var det, du synes, det sådan var pinligt, eller? Jeg ved det ikke. Altså, jeg tror, at jeg var generet over det. Mm. Så, men det er jeg slet ikke. Jeg har ikke været resten af livet, for det behøver man heller ikke være. Mm-mm. Det gør man ikke. Nej. Men har du nogensinde haft sådan nogle, jeg ved ikke, om det er for voldsomt at kalde det, men sådan en raserianfald, hvor du bare har, hvorfor har jeg diabetes, og altså sådan været rigtig sur? Nej, ikke. Jeg, ikke, jeg kan godt blive rigtig sur over alle mulige ting, men ikke over diabetes. Altså det, vil jeg sige, det har jeg ikke været. Okay. Ja, så det skal du heller ikke være. Du skal ikke. Altså, du skal ikke føle dig stemplet eller for lidt værdsat med diabetes. Slet ikke. Altså, du kan leve fuldstændig som andre mennesker. Mm. Så det kan jeg trøste dig med, og det kan du i mange år. Mm. Ja. Det var dejligt at høre svaren. Tak for det. Selv tak, Lærke. Det har været en fornøjelse at snakke med dig. Og du er altid velkommen til at henvende dig igen. Nå, men vi ses. Farvel, vi ses, ja. Hej. Kom endelig og ring endelig. Det gør jeg. På besøg. Hej, hej. Flemming var rigtig sød og rar at snakke med, og han forstod mig, altså, selvom han var en lidt ældre her. Jeg har haft diabetes i mange år og sådan noget, så synes jeg stadig, at det var helt fint at snakke med ham. Jeg synes, det var sjovt og lidt anderledes, fordi at på nogle af de kurser, man kan komme på med diabetesforeningen og sådan noget, der er det tit sådan børn på sin egen alder. Så det var lidt anderledes at tale med Flemming, fordi han var lidt ældre end mig, og så fordi at han havde haft diabetes i så mange år. Så det var rigtig sjovt at altså sådan,
høre, hvad han havde gjort og sådan noget, og nogle gode råd til, hvad jeg selv kunne gøre og sådan noget, fordi blandt andet det der med alkohol og sådan noget. Så det synes jeg var rigtig sjovt og godt og spændende. Selvom vi har siddet mange gange om aftenen og talt sammen om det, så har man nok ikke helt den samme forståelse som Flemming, som har haft det inde på livet. Og der kan man godt mærke på Lærke, også fordi I taler så godt sammen, at det giver noget, trods alt. De sidste 5%, som vi nok aldrig helt kommer til at forstå, de sidste 5% har Flemming.